Indslaget er præsenteret i samarbejde med JBL Quantum. Bum! Hey! Det er tid til nogle trailer-reaktioner. Vi har samlet alt muligt forskelligt ud fra de sidste ugers tid, med trailer. Ja. Ja. Og det ser meget fint ud. Der er ikke så mange, som der plejer at være. Og, men det betyder også, at vi har sorteret lidt af skraldet fra. Ja, så I kan takke os senere. Ja. Ja. Men jeg synes i virkeligheden bare, vi skal tage headsetet på her. Modtaget. Bum, bum. Jeg har ikke noget headset. Jamen, det er da din egen skyld, så. Jeg henter den lidt. Ah, okay. Producer Michael, han henter det. Ja, det er godt. Man skulle tro, at du var forberedt. Vi har prøvet det her et par gange før, Ries. Jeg er sjældent forberedt. Det giver det der ekstra kick. Ja, det giver det der ekstra kick, når det er mig, der har fundet alle trailers. Det gør det mere spændende for alle andre. Ja, helt sikkert. Lad os se den første trailer, når vi er lige klar. Ja, det vil jeg gerne. Det skulle aldrig være noget Pokémon. Ja, og det der er ved det her, det er, at det faktisk ikke er en spiltrailer, det er jo en serietrailer. Det er Ash, han vinkede ligesom farvel efter 25 års limbo, fanget som en 10-årig dreng. Det er næppe en spoiler længere. Ja, han har været fanget som 10-årig dreng. Ja. Aha, i 25 år? Ja, det er meget imponerende. Nu er han på altså voksen nu. Det nye hold af karakterer i den kommende anime-serie. Han hedder Fritte? Jamen, der selvfølgelig skal være en Pikachu med en hat på nu. Og der er altså to hovedkarakterer, og så den her ekstra tredje karakter. Og hun har en hugtand. Det er jo spændende at se, om det var Ash og Pikachu, der bar Pokémon-serien, eller om de faktisk godt kan introducere nogle nye karakterer, som kan være nye. Altså, ham drengen har en spændende Pokéball også, ikke? Altså, det er sjovt. Jeg havde på fornemmelsen, at de lavede noget Pokémon på et tidspunkt, der ikke var med Ash. Men det må være noget, jeg har bygget altså, mig. Altså, alle spillene er vist med alle mulige forskellige, ikke? Ja, ja. Men også seriemæssigt, men det kan godt være, der var en film eller en. Jeg har altid ikke kunnet med i det, siden de gamle. Prøvede, men altså, nu, lad den dreng blive ældre. Jeg håber, vi snyder ind i ham i serien. Det kunne være meget sjovt. Det var meget fedt. Bare sådan lidt groggy. Producer Michael her faktisk. Der var en meget kort serie, hvor man fulgte det fra Reds perspektiv. Ligesom i de gamle spil Red, Blue. Nå, det var bare så se. Der har faktisk været en lille kort anime-serie. Vi er så heller ikke lige de store Pokémon-personer, som Michael er. Men jeg håber, vi møder stedet i Ash, og så har han bare sådan en scruffy skæg i en eller anden kælder. Og Pikachu har bare sådan en ølmok. De er bare sådan. Det her, hvad der sker med dig, når du stopper med at jagte Pokémon, eller når du har fanget dem alle sammen, så har han bare et liv, hvor han siger, hvad skal jeg gøre? Super rig og mega smuk. Han er ligesom Gary, fordi han endelig har fået succes. Præcis. Nå, vi skal nå en masse ting. Ja, lad os komme videre. Hold da op. Mavepuster, op i nakken, slice, slice. Og i hånden. Hvad er vi ude i? Det er altså, vi er ude i en familie fra Texas, som... Åh, det er Texas Chainsaw Massacre! Som, og det er jo baseret på en sand familie, virkelige hændelser. Det skriver de for største i traileren her. Yeah, right. Det er vist den største løgn. A game based on true event. Og det er altså fordi, at... det er jo lidt en... annonceret deres udgivelsesdato. Så altså ikke den 23. og 8. Det kan altså godt afsløre, det er altså ikke i virkeligheden. Det er det ikke? Nej, det er noget, de skrev i Motor som Sagan filmen for at gøre den mere uhyggelig, ikke? Nå, så der var nogen, der har taget den ved det. Men ja, det er altså, men det skal man jo også sige i starten af Motor som Sagan. Det er rigtigt nok. Det ligner i hvert fald, at det kommer til at være sådan lidt Dead by Daylight. At der er en, der kommer til at spille som skurken, og som er at være alle fra familien. Ja, det synes jeg er en meget sjov idé, at det kan være dem alle sammen der. Ja, så det er ikke bare Texas Moses som sagde manden, der er til dem. Ja, men det er ikke rigtig mærke til det. Var det gamle mand? Og, ja, der var altså, fra et eller andet? Ja, tror jeg. Hele familien var samlet der. Ja, men en god film. Men altså, det er jo en formular, der fungerer meget godt, så det er spændende at se, om man fungerer med det. Ja, vi har også lige lavet det med Evil Dead, ikke? Jo. Ja, ja. Hvorfor ikke? Der gik det vist ikke så godt. Nå, men skal vi finde trailer mere? Bum-bum. You should have kept in line. Whoa. I have fought before. Claire. Det er lige noget, vi har set på før. Det er et kommet spil, der hedder Atlas Fallen. Atlas Fallen, ja. Fra Focus Entertainment, hvis jeg husker rigtigt. Det er rigtigt. Op der, og det er ret spændende. Og det er jo en trailer, som du i virkeligheden har taget med, uden du har vidst det, fordi vi har fået en pressemeddelelse omkring den. Ja, præcis. Og jeg tog den. Jeg havde faktisk også taget den med, så jeg blev nødt til at slette den, for ellers havde jeg haft det i doppen. Det var godt. Jeg synes, den så ret god ud. Jeg synes,
Det her især var jeg sådan, undskyld, hvad er det her? Ja. Det ser da rimelig dope ud. Det kommer vi måske, eller måske ikke til at kigge nærmere på i den nærmeste fremtid. Så, spille sådan her. Det der, altså, og kampsystemet er sådan action, formentlig RPG med nogle forskellige elementer. Hvis der er sådan lidt Lords of the Fallen over det. Ja, eller hvad hedder det, Kingdom of Amalgur, eller hvad det hed. Ja. Ja, action RPG. Også bare, men en flot nok verden. Det, jeg måske tænder lidt af på, det er, at jeg synes, han er sådan lidt, eller ikke han, den er sådan lidt anonym, ens karakter. Ja. Yeah. Og man kan sikkert lave den selv, for det skal være virkelig sejt. Det ligner også godt, på det her klip ligner, der var en lille smule multiplayer. Der er to personer, det er en mand og en dame. Mm. Nå, men der, jeg synes, der var to personer. Men der er bare to på et tidspunkt. Måske, jeg ved det ikke. Det ligner ikke et multiplayer-spil. Nej, men det ligner sådan, at man lige kan få besøg. Det kan man jo også nogle gange i Dark Souls. Så må vi finde ud af til næste gang, vi skal kigge på det. Ja, spændende nok. Spændende. Det så ikke dårligt ud. Det så bare... Vi har glemt vores system. Var det... Nå, jeg har jo for satan. Det var god. Jeg var tror, to. Jeg tror, jeg ville give den 9. Den for 2. Det synes jeg så godt ud. Godt, jeg godt lide den. Og Texas får altså også 1. Ja, for 1. Var der mere? Var der mere virkelig? Pokémon får... Pokémon får 2. Det er Ash ikke med. Vi savner Ash allerede. Ja. Sega. Atlus. Det skulle aldrig være noget Persona. Ja, fordi det kan godt være, vi dækkede det i spilnyhederne, men der dækkede vi egentlig bare nyheden omkring. Det er rigtigt. Så det er mobilspillet, vi ser nu. Det er det. Og det, der er crazy ved det, det er et mobilspil, vi ser på. Så ikke? Jeg tænker altid, at det er enten Catherine eller Persona, når man ser den her stil her. Det er jo det samme, der er lavet dem også. Det er altid, ja. Atlus her. Det, som der er vildt, det er, at... Det er blevet et mobilspil. Det er blevet et mobilspil, og det bærer det ret godt. Det ser super godt ud. Og så kigger vi lige, når vi kommer lidt længere her. Det er jo Igor, som er med i alle personer. Ja, det er ham, der ligger, og hvor man kan merge dem. Og, ja, præcis. Ja. Og det er jo femmeren på grund af det her samme stil som femmeren. Og det kan man tydeligt se her. Og på alle punkter, der er... altså, det ligner femmeren. Det, hun har samme kostyme på nærmest. Hun har et sidekick, som er en lille ule i stedet for en lille kat. Ja. Der er alle mulige ting, som er crazy. I femmeren spiller man drengen, ikke? Jo. Og her spiller man så pigen, en af pigerne. Nej, det er jo en helt ny karakter, det er. En helt ny karakter, ja. Jeg synes der også, der var et eller andet ved. Man får også et helt nyt hold og sådan noget, men okay. det er bare crazy, det her. Altså, det ser super godt ud. Mobilspil, det her. Det ligner altså bare Persona 5. Det ligner et spil, som også vil gøre sig rigtig godt på en iPad med en controller. Ja. Okay. Det er så crazy nok. Jeg synes fandme, det ser godt ud. Og man kan alle de her ting, som man kan i Persona 5, og det er mobilspil. Det kommer til at være helt gratis. Det kommer til at have microtransactions eller et eller andet. Jeg aner ikke, hvordan det kommer til at gøre det. Sindssygt. Tænk lige så med vores gameboys, der giver drenge, ikke? Og nu kan man sidde med sin fucking mobiltelefon og spille noget, der ser sådan derud. Det ser fantastisk flot ud. Det er det godt nok. Det kan næsten kun blive godt. Hvordan mikrotransaktionerne og sådan noget bliver? Ja, det kommer til at være bærende for det, vil jeg sige. Skal vide om, altså, hvad fanden de har tænkt sig med det. Skal du ind i det her palads? Ja. Det er nogle ekstra memory palaces. Ja. Eller vent 100 timer. Ja, vent 100 timer, den er sko. Nå, ja. Det ser i hvert fald ud, som om der er masser af gratis Persona 5 på vej. Så vi ved ikke helt, hvornår der kommer. Men det gratis og gratis. Det kan være, der er en lille smule Persona 5 på vej til mobiltelefonen. Ja. Der er gratis, og så er en masse, der ikke er gratis. Det hedder altså Persona 5 The Phantom X. Så jeg synes, at den skal have 2, fordi jeg er også to herfra. Imponeret over det. Ja, det ser rigtig, rigtig spændende ud. Vi skal have lavet en grafik, som Michael kan trykke på. Godt. Så vi gør sådan her. Stor toppe. Bare alt grafik. Lad os se den næste. Callisto. Det er jo faktisk noget af det, som vi snakker om også til spilnyhederne. Det er, at Contagion er ude, som er den nye Callisto DLC med flere killing animations. Nu skal vi altså kigge på dem, Ries. Ja, nu kigger vi ordentligt på dem. Det er jo trods alt det, spillet gør allerbedst. Ja, det er godt nok. Og han har fået et nyt skin, kan man se. Han har fået et nyt suit, som har nogle helt andre farver på Watchtower-skinnet. Spændende. Ja. Jeg ved ikke helt, om det er nok til, at man skal køre et season pass. Men lad os se, om det spiser på andre måder. Fra siden af? Ja, tak. Ej, se, hvor er de nogle tis. Man får ikke lov at se. Nej. Og så det der nye Contagion Mode, som er sådan et køb ekstra... Season Pass, hvis du vil se resten af springe hovedet i luften-animationen. Tre animationer. Det er altså sværere... Altså, der er ikke nogen, der healer i midt i kamp i det her spil. Ja, det er blevet mere udfordrende spillet, ikke? Ja, men det er bare i forvejen ikke et godt spil, så jeg ved ikke helt, hvordan det... Det kommer til at være det her. Men jeg synes bare, det var sjovt at se. Ja, det ser da godt ud. Okay, der er ret mange. Det var ikke bare tre. Flere. Mm. Også det her monster ser også anderledes ud. Så må ikke de tilføjer en masse nyt for at lave spillet. Jo, det er bare jo. Sådan. Det kunne være, at du en dag skulle prøve de der lidt svære, om det overhovedet er blevet bedre. Nej.
Jeg skal ikke røre sidste part i det her spil. Nej tak. Nå, lad os se den næste. Ja. Need for Speed Unbound Volume 2. Det var jo den første omgang DLC til Need for Speed. Ja. Som udkom i start december, så vidt jeg husker. Midt december. Okay. Et spil, som faktisk er ret godt, men også utilgiveligt svært. Multiplayer med cops. Det minder mig om Need for Speed. Det første Need for Speed, hvor der var politibiler med. Kæft, det var godt. Jeg har aldrig rigtig spillet Need for Speed, men jeg synes, at hvis jeg skal vælge et kørespil, så synes jeg, at det er federe end de realistiske der. Det der med, at man lige kan lave turbo og smadre hinanden lidt, og det synes jeg også er. Ja. Det der er i det her spil, altså fra hver spil, det er, at det der rubberband der, det er altså, den er led. Der er ikke rigtig nok rubberband i forhold til det arcade-spil. Mm. Men hey, mere til alle dem, der godt kan lide det. Ja. Det er sgu da cool. Ja, ja. Det er skide godt. Og jeg tror også, at vores anmelder Emil, han var også meget... Han var også ganske begejstret, ja. Meget begejstret for det. Cool. Og man er... Alt muligt stads. Det var meget cool, det der. Ja, det hele er meget cool. Fed grafikstil også. Jeg elsker røgen. Der er det der anime-graffiti-stilen der. Mm. Det synes jeg sgu er cool nok. Det er bare dejligt. Det er ikke meningen, det skal være realistisk. Det skal bare være sjovt. Ja. Det kan jeg godt lide. Jeg er sådan lidt burnout over det. Ja. Ja, ja. Bum. Hvad blev der forresten af det? Fedt. Jeg tror faktisk, det er dem, der har været med til at lave bønner, der har været med til at lave det. Nå. Det kan jeg derfor, hvad det er. Hvis jeg husker, hvad jeg lavede det. Ja, ja, cool. Nå. Så vi giver det... jeg tror ikke... Ej, for en enkelt. Det er nogle gode nogen, du har været i dag. Vi har ikke haft tommelfingeren nedad endnu. Nej. Det håber jeg på, at vi kommer på et eller andet tidspunkt. Det er altid dejligt at være lidt nævn. Lad os se næste og se, om den kan få den nedad. Storyteller? Det kan den ikke. Jeg ved ikke, hvilken en det er. Jeg så faktisk hele den her trailer. Normalt så finder jeg dem, så ser jeg måske lidt. Den her så jeg igennem, for jeg synes, det var så spændende. Jamen, det er også det er et ret sjovt koncept. Og det har været undervejs i sådan noget 15 år, eller det? Noget sindssygt, for at lave det. Jeg ved ikke, hvorfor det har været så lang tid. Men det gælder altså om, at det er et puzzlespil. Hvor man skal skabe en historie. Hvor man skal fortælle en historie med nogle forskellige karakterer, der går igen og igen og igen, og så reagerer de forskelligt i historien. Og så skal man ligesom lave løsninger på forskellige scenarier, ikke? Jamen, altså... Så bliver han til en varulv. Det er svært at forestille sig, hvordan det rigtigt spiller, ikke? Og dræber hende. Så man kan sætte forskellige ting ind, og så sker der nogle forskellige scenarier. Så skal man ligesom se, at man kan løse puzzlen. Så hvis jeg putter spøgelset ind her, så gør den det, og så kan jeg putte den her ind. Og baggrunden, det må være, også baggrunden, tror jeg. Der må være en enorm story-branch-ting inden for de små puzzles der, ikke? Og det er så lige om lidt, det er det her spil. Ja, det udkommer her om... Det var 3 dage? 2 dage, undskyld. Ja, lige om hjørnet. Ja. Det ser helt vildt godt ud. To tommelfingre. Jeg synes, du... to host. To host og to tommelfinger. Ja. Lad os se en til. Det her. Ej, jeg er simpelthen... Gearbox. Du kan snakke med Ries. Ja, det er så fint. Skal du have noget at drikke, min ven? Ja, det her, det er sådan... Nå, hvad er vi ude i her? Er hardt Hyper Light Breaker, hedder det. Og, Infinite Open Worlds. Jeg tror, at det hænger sammen med Hyper Light Drifter, som var det her tidligere Pixel... Indie perle. Og nu er det så blevet 3D og noget mere synthwave, der kører der. Roguelike elementer måske. Infinite Worlds var der i hvert fald noget af. Og det er altså noget af det, som Hyper Light Drifter. Så en stor open world roguelite? Måske. Jeg ved det ikke. Der er Infinite Worlds. Det ligner også noget co-op. Altså jeg ved ikke, om det her forbindelse med Hyper Light Drifter, men det kan jeg forestille mig sådan, det hedder Hyper Light. Ja. Endless loadouts. Ja. Der er sådan lidt Risk of Rain. Ja, jeg skulle lige til at sige det. Det er jo yder her. Ja. Jeg synes ikke, det er så dårligt ud. Det er altså sjovt, fordi overhovedet. Man ved ikke helt, om det spiller godt. Det er jo mega da break it med sådan nogle her spil, som ser så farverige og så ekstremt ud. Hvis det ikke det føles fedt kampsystemet, så er det ikke godt. Og så der med, at de lige putter slow motion ind i det her, så har man altså ikke mange chancer for at lige at mærke, hvordan det føles, ikke? Jeg er meget spændt på det. Det ser rigtig godt ud, ser faktisk. Det ligner noget, der er sjovt at spille sammen. Ja. Rigtig kedeligt at spille alene. Det ved, altså det meste der med, at jeg har, hvis der ikke er en historie i sådan et her spil, så falder jeg altså lidt fra, hvis man bare skal rundt og slå ting ud. Nå, jeg har det sådan med sådan nogle slags spil. Altså hvis det er et roguelite eller et eller andet, skal det helst være så lidt historie som overhovedet muligt. Det er rigtigt. Det er mest den her type spil med de åbne verdener, der vil jeg gerne have en historie. Det kan godt være, jeg synes, det der er smidt roguelike på det, det havde jeg måske ikke behøvet. Så hellere have noget, som er vellavet, velproduceret. Jeg håber, det er sådan lidt Risk of Rain-agtigt. Ja, det er meget fedt. Okay, det var rigtig spændende ud. Ja. To tommelfingre. Ja,
Det var er det kun gode nogen, vi har fundet i dag. Det er, fordi jeg har sorteret dårligt fra. Ja, det er dejligt. Det skal vi gøre hver gang. Jeg sagde i starten af programmet, at jeg nok ville sidde og være rigtig sur knæven. Ja. Og det kommer ikke til at ske, åbenbart. Jeg kan stadig nå det. Lad os se, der kommer ind. Lad os se. Det er noget, vi har kigget på mange gange. Er det Darkfall? Det er Redfall, ja. Nå, ja, som, ja, og det er så story-traileren, vi kigger på her, fordi de har jo været gode nok. De har været gode nok til at vise os game. De sidste 2 måneders tid, der har de faktisk været rigtig søde Bethesda til at udgive ting. Mm. Bethesda og Arcane, selvfølgelig. Ja, klart. Og det er ret fedt. Nu er der sådan noget historie, og der er nogle forskellige vampyrer, som er ligesom dem, der bosser. Lidt ligesom er Deathloop i virkeligheden. Det er dem, der ligesom styrer det hele. Dem skal du dræbe. Ja. Og så har de forskellige... Håndlanger og sådan noget. Ja, forskellige typer og måder at være på, og forskellige personligheder og sådan noget. Mm. Jeg synes, det ser godt ud. Jeg synes, man har manglet lidt historie, men det er jo muligt at spille igennem fra start til slut helt alene. Ja, det er nok knap så sjovt. Ja, men det virker som om, at der er ok vægt på historien. Altså, det er jo stadig Arcane, der laver det. Altså. Ja, ja. Dishonored, Deathloop og Prey, ja, ikke? Det kan næsten ikke gå helt galt. Det kan det godt nok ikke, nej. Jeg er ærgerlig over, at det kun er på PlayStation, men jeg glæder mig til. Ja. Ja, du er ikke lige så ærgerlig, som jeg er. Du har jo en PlayStation 5 derhjemme. Det er ikke på PlayStation, siger jeg. Det er jo kun på Xbox. Åh, ja. Det er jo klart, det er jo Bethesda. Ja, det er ærgerligt over, men det ser spændende ud, og de her specielle vampyrer, som ligesom er de store bosser, det er jo så en her og en her. Mm. Og en her, ikke? Og så er der sikkert nogle flere. Men de ser ret interessant ud med hver deres mekanikker og sådan noget. Og så er det jo sådan, okay, men den ene styre havde gjort solen sort. Det kan være, hvis man dræber den, så forsvinder det her mørke, jeg ved det. Det er en klassiker med, at solen bliver sort, så vampyrerne kan roame, ikke? Det er jo set masser af gange. Altså, jeg synes stadig, det ser godt ud. Det ser godt ud hver eneste gang, vi kigger på det, så jeg glæder mig bare til, det kommer. Ja, man må håbe, at Microsoft har lavet en ordentlig investering, ikke? Det er jo nu, det kommer alt det her. Alt fra siden, at Microsoft købte Bethesda. At eksklusiviteten. Eksklusiviteten og alle de gode, nye, stærke spil, ikke? Ja. Det er jo først rigtig nu, det begynder at vise sig. Teleporterer man sig lige. Mm-hmm. Men altså, det har... Er det ikke ligesom det første sådan super udviklet til eksklusivt til Xbox? Fra Bethesda, efter Microsoft har købt det. Jo, det er måske en meget... Tror jeg egentlig, det er. Prøv at se, altså, nu ved jeg godt, man kommer aldrig til at spille sådan, og så hopper man lige sådan noget. Det er jo bare for at vise, hvor fedt det er, men muligheden er der. Ja, ja. Det synes jeg ser fedt nok ud. Jeg tror, det bliver rigtig godt, det der. Jeg giver det et par måneder. Skal vi give det nogle tomler? Ja, ja. 2 tommelfingre op, selvfølgelig. Bosskamp. Ja. Jeg giver det 2 seasons. Jeg håber, at Arcane, de ikke hopper på vognen, når de bare laver et spil, der er færdigt. Tror du, de laver nogle expansion packs, så? Det gør de nok. Det er det, jeg mener. Ja. Seasons, expansions. Ja, under alle omstændigheder, det skal nok blive rigtig godt. Ja. Det tror jeg. Lad os se, om der er mere på programmet. When my grandmother died, she left me her house. Det bliver også gratis, det hele jo, fordi det er på Xbox. My own place. Ja, det er selvfølgelig. Så skal de nok have nogle penge ud af det. I thought I'd won the lottery. Der er måske noget, der peger nedad. Ja. Det ser i hvert fald ikke helt skarpt ud. Nej, det behøver det heller ikke være. Ikke når det er horror. Ah, det hakker! Oha, en frame rate, hva'? Nej. Hvad er det, jeg har fundet til os her? Jeg føler, det hedder Stray Souls. Er det noget med rumvæsner eller nitte? Spøgelser? Det værste er, at det ser intriguing ud. Altså, det eneste er grafikken, ikke? Ja, ja. Og frameraten, det er sådan noget. Nej, ikke skyde. Det er ikke skydespil. Det er sådan lidt, det skal være adventure-spil. Der er sådan lidt Silent Hill over det. Uden at være et dårligt Silent Hill. Ja. Nej, det går ikke. Hvad laver det? Hvorfor? Ej, det så fint ud. Det var så fint, det var lidt grimt, men ej, hvorfor hæv den pistol frem og vise, hvor dårligt det var. Ja, præcis. Monsterne så fede ud, og ja. Stemningen lidt sejlende heragtigt. Det er lidt irriterende, fordi det så faktisk, det lignede, at det havde fat i noget god mystik. Det var så tæt på, så kom der bare en pistol. Lad os lige se lidt mere, ja. Jeg vil gerne lige se lidt mere. Det kan være, vi bliver for onde på tidligt. Jeg føler, det hedder Stray Souls, men jeg er faktisk lidt syv. Stray Souls? Ej, altså.
Det var ikke tæt på at være, det var tæt på at være en enkelt tommel, men det får altså to tommler ned. Nej, jeg giver det en op. Ah! Ja, det gør jeg. Når du tæt på at give det to op? Nej, men det tror jeg godt kan noget, det der. Jeg tror, at de skulle have holdt, så var ikke på det der gunplay der. Ja. Det er lige noget værd lort. Men jeg synes, at mystikken og atmosfæren og monstrene så gode ud. Og grafikken. Så ikke gå ud. Nej. Nå, lad os se den næste. Ja. Er det Avatar? Humans know more about the surface of Mars than the floor of the ocean. And the sea creatures who live there, well, even the things you have imagined, you've imagined them wrong. Take the mighty giant kraken, bloodthirsty monster, sinker of ships. Jeg har på knæften, at det bliver sådan en sød kraken. Altså, hvad er det her? Ja. Det er sgu da en filmserie. Vi er i filmverdenen nu. Det ligner det i hvert fald. Jeg sagde mig godt lavet det. Det er så Michael, der har været hurtigt på tæt. Michael, der har været hurtigt på tæt. Mermaid? Yes, the mermaid! Det er simpelthen en film, hvor at man går imod... Ja, det er mermaids. Marry me! Det virker som om, hun har været... Det er Ariel, den der, ikke? Jo, det må det være. Hun har fået ben. Ja. Og hun er lidt fisket, den der. Ja. You're a kraken hiding as a human. I really gotta go now. Og hun er en mermaid, hun er bare ond. DreamWorks. Okay, vildt nok. Det så også godt ud. Det var bare sådan, hvem er det, der har lavet dem? Det er simpelthen dem, der har lavet Shrek og How to Train a Dragon. Det er sådan noget hyggeligt coming of age med monster. Med monster. Hvis du var en kraken, så ville du også være sur på Ariel. Den skal nok give kuldegysninger, den der. På en eller anden led. Jeg synes allerede, jeg kan mærke det lidt. Ja, jeg er lidt poster over at skrue op, hvad fanden der er. Det er for meget action. They do pack a wall. You're just a dumb teenager. Åh, oh, så var han bare fuld af Nibu. Med Tritons... Tritons træfork der, trifork. Jeg kan godt lide, at de bare stjæler Ariels look fra Disney. Så var han bare fuld af Nibu. Men altså, det er sjovt, fordi i mytologi er mermaids sit. Ja, ja. Er jo også fuld af evil mother shitter. Ja, ja. Du er også bare, du læser den lille havfrue der. Det er altså en lidt anden historie for H.C. Andersen. Det skulle jeg lige hilse at sige. Den så sgu da meget god ud. Ja, den så god ud. Altså, jeg vidste slet ikke, den eksisterede, så den skal da... Ja, den får to. Den får to. Man skal ikke være alt for kritisk. Nej, ikke i dag. Og jeg vil sige... Du har stadig været på den her side nu. Jeg tror, jeg vil gøre alt, hvad jeg kan for lige at slette den, så jeg kan... ikke har set slutningen. Altså, nu er det jo, vi er ude på Michaels territorie. Ja, har du mere, Michael, til os? Nej, vi har ikke tid til mere. Jeg har ikke tid til mere. Nej, sikkert heller ikke. Fint nok. Men det er altså alt, hvad vi havde for trailerreaktioner af diverse trailer det sidste stykke tid. Mm. Så vi ses bare næste gang til flere trailerreaktioner. Hej.